Øjsen. Og god aften. Velkommen. Velkommen til Mokko TV. Det er onsdag aften nu. Klokken er kvart over seks. Jeg vidste nok godt, at tallet for antal smittet nok blive opdateret igen i eftermiddag. Jeg vil lige sige, at det her video her, det er mig, John, YouTuber, som forbereder mig til et coronavirusudbrud her i København. De her videoer er ikke lavet til sådan noget generel opdatering af coronavirus-smitten i hele verden, så det er mig, John, YouTuber, som sidder i min lejlighed her, som skal overleve en dræbervirus fra Kina i Wuhan, som har spredt sig til Europa nu. Der sker mange ting hver dag nu. Der har været pressemøde her klokken 2, og jeg kan se, der er pressemøde igen her klokken 20:30 med statsministeren, og WHO har lige erklæret den her epidemi en pandemi. Det vil sige, det er noget, der er en pandemi, det er en epidemi, som er over hele jorden. Yes, der sker rigtig mange ting, og, men jeg har altså ikke tænkt mig at sidde, og jeg har også mit eget lille liv her. Jeg har ikke tænkt mig at sidde og lave 5 videoer hver dag om det her. Det er noget, der udvikler sig fra time til time. Der er også sket en masse i New York. Der er bydelen i New York, der er blevet gået undtagelse til stand, hvor Nationalgarden og alt muligt, så det stiger det hele. Yes, men WHO kalder udbrud for en pandemi. Og der er pressemøde. Yes, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal vise. Jeg kan selvfølgelig vise det der tal fra Patientstyrelsen. Styrelsen for Patientsikkerhed, hvis det er opdateret. Det er det. Yes, det er opdateret nu her kl. 17. 442 smittet. 1300 og 3 i karantæne. Og der er et pressemøde med statsministeren. Ja, nej, statsministeren holder pressemøde kl. 20:30. Og regeringen, de laver ved at arbejde for en noget hastelov, hvor der så kommer et egentligt forbud. Og så er der det her, jeg snakker WHO, coronavirusudbrud af en pandemi. Det er så det nye i dag. Det flyder jo, men jeg følger jo rigtig meget på Twitter og sådan noget ting. Men som sagt, det her er noget video, jeg laver til YouTube dansk. Jeg laver det også på dansk. Det er mig, John, YouTuber, som prøver at skal overleve det her min lejlighed. Det er ikke været mening med det her video. Jeg skal ikke til at lave det her på engelsk og begynde at filme alle 10.000 vis af tweets om coronavirus ud på min YouTube-kanal. Det har jeg ikke tænkt mig. Det kan godt være, at nogen skulle gøre det og filme med alle de der tweets. Yes. Men vi kan også kigge på den der John Hopkins-listen. Yes, det er sådan, når man retweeter for meget på sin Twitter, så låser ens Twitter i nogle timer, så man ikke kan retweet RT. Retweet flere tweets, det er lige sket for mig nu. Det er, når man sender for mange. Jeg ligger og ser på mad og sådan nogle mærkelige ting. Yes, men Kina påstår jo, at de ikke har flere smittede nu. De har helt tjekket på det, så tallet for Kina kan man ikke stole på. Italien har ikke opjusteret deres tal. Det plejer de at gøre om aftenen. Klokken er 20:06 nu. De plejer, jeg har ikke set tallet for Italien. Det kan være mega stort. Det kan være 1000 over 1000. Jeg tror, det kan være rigtig meget. Spanien er oppe på næsten 2200. Panikshopping er sat ind i. Jeg har set i Madrid, folk de shopper helt amok i deres supermarked i Madrid. Frankrig nærmer sig 2000. Tyskland 1700. USA 1050. Schweiz over 600, det er meget. Holland har rigtig mange, 500. Norge nærmer sig de 500, og UK. Danmark var det været 442. Vi ryger faktisk herop under, men det stiger nok bare over det hele. Det gør det, og
Jeg er ved at løbe tør plads på min eksterne harddisk. Jeg gemmer en kopi af alle mine danske videoer, jeg laver, har en kopi. Mine mærkelige gamevideoer, jeg sidder og laver på engelsk, eller som jeg laver hundredvis af, dem sletter jeg for at spare på pladsen, men det der, jeg laver på dansk, det her, det vil jeg altså godt gemme kopi. Så jeg kan ikke bare sidde og optage halve og hele timer, fordi jeg har allerede brugt rigtig mange tusind kroner på min kassekredit nu, som jeg egentlig ikke har råd til. Jeg har kasker der minus 35.000. Jeg har kun 4.000 tilbage. Nu kan jeg købe mere mærkelige ting. Yes. Jeg må bare prøve at overleve på det, jeg har nu. Jeg fik ikke sandt mig. Jeg forstår ikke, hvorfor det blev så mange penge, men det gjorde det. Og, men det er jo heller ikke det 2.000 kroner, jeg har købt for. Blandet ting og mad og noget har jeg jo brugt. Og sådan nogle ting. Men jeg fik vasket tøj i dag. Det var godt nok. Det ligger her. Jeg har ikke lagt det på plads. Der brugte jeg tre på handsker. Jeg er begyndt at tage de her latex handsker på. Hver gang jeg går ud af min lejlighed, tager jeg sådan en latex handsker. Så skal jeg ned tre gange, når jeg vasker tøj. Jeg ved ikke, hvor meget det kommer til at beskytte mig, men noget må det jo beskytte. Altså når jeg vasker tøj og latexhandsker på, så får jeg både rørt med tøj, jeg rører posen, og jeg rører mange ting, så... Yes, jeg har vasket tøj, så nu har jeg tøj til resten af morgenen, det er sådan 11. Onsdag den 11. Jeg får min pension om 20 dage. Men hvordan verden er, og hvordan Danmark er om 20 dage, fordi der sker så meget væs i dag. Jeg vil prøve at lave sådan en video, jeg kommer så nok til, at jeg skal bruge 500 igen på min kassekredit. Til at købe sådan en 2 terabyte ekstern harddisk. Det kommer jeg nok til at bruge, for jeg har ikke lyst til det, men det er jo blevet så åndssvagt det hele, men min økonomi, den risikerer, den knækker helt sammen. Min økonomi er jo mega presset. Jeg er helt oppe på 8.000 kroner om måneden og sådan ting, jeg skal afdrage. Jeg kan ikke afdrage 8.000 hver måned ud af min førtidspension. Så... Men jeg mangler 2 afdrag på min gamer. Min gamer laptop, jeg mangler april og maj. Så falder, så har jeg 600 ekstra til juni. Så jeg får 2 svære måneder nu. Her i april og maj, jeg skal betale. Og jeg har også noget campingudstyr. Som jeg ikke fik betalt over 10 måneder siden. Som de ringer og rykker vil have deres penge. De fik aldrig deres penge. Jeg købte noget på kredit. Sådan noget campingudstyr, ikke med telt. Men de fik aldrig deres betaling det sted fra at købe. Og så de her penge af mig, og det er klart, så må jeg jo lave en afdrag. Så mangler jeg et par afdrag over det. Så jeg har lidt ekstra penge fra juli, men det er ikke noget, der hjælper mig nu. Så... Ja, så det er jo rigtig noget, der sker rigtig meget hele tiden. Og så se, hvis der begynder at blive 2 pressemøder hver dag, og de der tal. Med... coronavirus-smitten, det bliver opdateret 2 gange i dag. Jeg har ikke tænkt mig 2 gange om dagen, at jeg skal sidde og lave det her. Jeg er godt klar over, at smitten det vil bare stige og stige. Det er jeg godt klar over, det kan jeg jo se på min Twitter. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Det er ikke mig, der bestemmer. Det er det ikke. Ved du hvad, jeg vil egentlig godt se, der er nyheder om 5 minutter. Jeg skal bare lige lave lidt kort her, så må jeg lave en senere. Yes, cut.